Velkommen til video nummer 5 om organisk kemi på B-niveau. Den her video handler om carboxylsyre. Vi skal vise den funktionelle gruppe, eller viser noget navngivning, nogle reaktionstyper som oxidation, kondensation, hydrolyse og syre-basereaktioner, og så nogle fysiske egenskaber for carboxylsyrene. Så first things first, lad os starte med den funktionelle gruppe, som i carboxylsyre er det, man kalder en carboxylsyregruppe, eller bare en carboxylgruppe. Den kan man kort skrive sådan her, COOH, og den ser ud på denne måde. Altså man har en carbonatom, hvor der sidder et dobbeltbundet O, og på samme carbonatom, og det er meget vigtigt, og så sidder en OH-gruppe. Og så selvfølgelig en binding til et eller andet tilfældigt. Det er ret vigtigt, at carboxylsyregruppen her optales som én gruppe, så det vil være forkert at sige, at sådan en carboxylsyregruppe for eksempel indeholdt et aldehyd og en alkohol. Det gør det ikke. Det hele er en carboxylsyregruppe. Og de her carboxylsyre, det kan vi finde ret mange steder i organisk kemi. Man kan selvfølgelig lave sådan nogle simple carboxylsyre, hvor man bare har nogle carbonhydridkæder, der sidder på. Man kan også sagtens forestille sig, at man har polycarboxylsyre, altså bare flere carboxylsyre i samme molekyle. Carboxylsyre indgår også i aminosyre, og de indgår også i fedtsyre. Så de har forholdsvis mange anvendelser og dukker op mange steder. Rent navngivningsmæssigt, hvis vi holder os til nogle af de simple carboxylsyre, så kan vi sige, at de angives ved at have endelsen syre. Så det betyder, at hvis vi kigger her, så har vi butansyre, fordi vi har vores carboxylsyregruppe og så fire carbonatomer. Det er butan. Her har jeg sat en sidekæde, en etylgruppe på pentansyre, så det er altså tre etylpentansyre, så man kan sige, at sidegruppen gør ikke noget for syren. Men det betyder selvfølgelig, at vi skal navngive ned for det carbon, hvor syren sidder på, så etylgruppen sidder altså her på nummer 3. Og så kunne man også forestille sig, at man har flere carboxylsyre, så siger man sådan set bare stadigvæk syre, men man siger så, man har to, så det er propan, de syre, vi har her. Og det, man kan se med navngivningen her, er, at jeg har jo ikke angivet, at syren sidder på carbon nummer 1, og det er sådan set, fordi det er rimelig åbenlyst, at hvis en syregruppe jo skal indeholde dobbeltbundet O og en binding til OH, så har det carbon, der sidder her, jo kun mulighed for at lave en binding, så det kan jo kun sidde i enden af en kæde. Så derfor må det sådan lidt per definition være i enderne og på carbon nummer 1, og derfor behøver man ikke at sige det typisk. Man kan sagtens have større molekyler, hvor det bliver nødvendigt, men langt de fleste tilfælde, der er det indlysende, det sådan der. En af de vigtige reaktioner for carboxylsyre, måske specielt sådan for dannelsen af dem, det er, at man kan fremstille carboxylsyre ved at lave mild oxidation enten af primære alkoholer eller aldehyder, fordi at den primære alkohol jo først og fremmest kan oxideres til et aldehyd, og så kan aldehydet altså oxideres videre til en carboxylsyre. Så hvis man gerne vil lave en carboxylsyre, så kan man altid starte med at prøve at finde en primær alkohol eller et aldehyd, der ligesom ligner den tilpas nok, og så kan man oxidere. En reaktion, som carboxylsyre så kan lave i stedet for at blive dannet, er, at det er kondensationsreaktioner, og dem findes der jo flere forskellige typer af. Det er jo alt sammen noget, hvor man tager to molekyler og sætter sammen, og så fraspalter man et mindre molekyle, som tit er vand. Så en mulighed er, at vores carboxylsyre den kan gå sammen med en primær eller sekundær amin, som vi ser her, så vi har vores carboxylsyre, og hvis de laver en kondensation, så kan man få dannet det, der hedder et amid, og selvfølgelig noget vand. Det er ofte en reaktion, der kræver lidt noget power for at få til at køre, så der skal man tilsætte noget typisk varme og katalysator. En anden kondensationsreaktion, man kan lave, det er, hvis man i stedet for at tage en amin, tager et alkohol og så en carboxylsyre, som vi ser her, så kan man få kondenseret det til en ester, som vi har her, og stadigvæk også et vandmolekyl. Der skal man typisk også bruge en katalysator for ligesom at få skubbet der, og der kan man typisk bruge en syre. Og lige med sådan den her type af kondensationsreaktioner til ester på den her måde, der er det vigtigt at understrege, at det er sådan set reelle ligevægte, så der er ligevægtspilene ofte ganske væsentlige, fordi at modsat herop er det ikke en reaktion, der løber sådan meget forskudt den ene vej. Og hvis vi har kondensationsreaktioner, så kan vi selvfølgelig også lave det modsatte, altså en hydrolyse, så de to samme reaktioner, vi egentlig havde før, hvis vi bare starter på den modsatte side, altså starter med et amid, så kan man lave en hydrolyse med vand og få dannet en carboxylsyre. Hvis man har en ester og laver en hydrolyse med vand, så kan man altså få dannet en carboxylsyre på den måde også. Så det var bare de modsatte reaktioner.
så kan carboxylsyrene også lidt ekstraordinært i forhold til at være, man kan sige, organisk stof, lave syre-base-reaktioner, når vi har det i vand, fordi det faktisk har syreegenskaber i vand. Så det betyder, at putter vi det ned i vand, så vil carboxylsyre altså gerne være villige i hvert fald i et omfang til at afgive nogle hydroner. Og hvis de gør det, så kalder man den syrerest, eller syreanion, der ligesom bliver tilbage, det kalder man for carboxylater eller carboxylationer. Og dem navngiver man med en endelse, der hedder oat. Så hvis vi tager for eksempel propansyre og putter den ned i vand, så får vi en syre-base-ligevægt, hvor der så bliver dannet noget oxonium, fordi propansyren afgiver en hydron til vandet. Og så det, der bliver tilbage, syreresten, den hedder så propanoat. De her carboxylsyre er alle sammen svage syre, og de har typisk, som sådan en tommelfingerregel, pKa-værdier sådan omkring 4. Så altså ikke stærke reaktioner, så det er vigtigt altid ligesom at have sin ligevægtspile med, når vi laver de her reaktioner nede i vand. Man kan dog godt, hvis man gerne vil have en carboxylsyre, der ligesom er lidt stærkere, så er der ligesom to umiddelbare trick, nemlig at man enten kan tilføje flere carboxylsyregrupper til sit molekyle, eller man kan tilføje nogle halogener, altså dem, der står i gruppe 17. Og hvis man gør det, så sænker man pKa-værdien, og dermed altså gør syren stærkere. Så hvis vi nu kigger på propansyre, så kan man slå op, at dens pKa-værdi, den er 4,84. Hvis man så sætter, man kan sige, en carboxylsyregruppe mere på i den anden ende, så man får propandisyre, så kan vi se, at pKa-værdien falder, så syren bliver altså stærkere. Det bliver selvfølgelig også en dihydronsyre, så der er selvfølgelig to pKa-værdier, men den første bliver altså noget lavere, så der vil den ene hydron være mere villig til at hoppe af. Og ser vi her, hvor jeg har sat et kloratom fast på propansyren, så kan vi se, at falder pKa-værdien altså også. Så det er nogle tricks, man kan bruge, hvis man gerne vil have nogle lidt stærkere organiske syre. Det er også, man kan sige, væsentligt at påveje med de her to egenskaber, at de bliver ligesom, deres effekt er stærkere, jo tættere enten de her halogener, eller den, man kan sige, anden carboxylsyre, jo tættere de sidder på den første, jo stærkere vil det være. Så hvis jeg ligesom havde lavet en længere kæde end bare en propankæde, så vil effekten være mindre, og hvis mit kloratom ligesom også stod længere nede af kæden, så vil det også have en lavere effekt på den pKa-værdi, vi ser her. De fysiske egenskaber for carboxylsyre, der kan man starte med at snakke om deres polaritet, og der kan man sige, at carboxylsyregruppen, det er jo en meget polær gruppe, der er både en OH-binding og det her dobbeltbundet O, der sidder til et carbon, og de er jo begge to polære bindinger, så det betyder, at de som udgangspunkt er ret polære. Men selvfølgelig, så kan man jo altid lave sin carbonkæde til pas lang, og så begynder sådan en carboxylsyre selvfølgelig også at have upolære egenskaber. Men man kan se helt op til butansyre, der har vi sådan set noget, der er fuldstændig blandbart med vand. Pentansyre er også stadigvæk rimelig blandbart med vand, og så derefter så begynder det at blive lidt småt med hexansyre, som vi kan se. Hvis man så tilføjer her med hexandisyre, kan man se, så har det selvfølgelig den effekt, at så tilføjer vi jo, man kan sige, flere polære grupper, så der kan man igen, hvis man har flere carboxylsyregrupper, så hæver det selvfølgelig også ens polære egenskaber, og dermed for eksempel også ens blandbarhed med vand, i forhold til, hvis man kun har én. Om koge- og smeltepunkter, så kan man igen sige, at på grund af det, den her dobbelthed med, at carboxylsyregruppen både har et dobbeltbundet O og en OH-gruppe på sig, så kan den både lave, så er den selvfølgelig både en dipol i sig, men den her OH-gruppe gør jo også, at der kan dannes hydrogenbindinger, udover at der kan laves London-bindinger, som der jo altid kan. Så derfor har carboxylsyre også rimelig sådan forholdsvis høje kogepunkter, når vi sammenligner med andre stofklasser i organisk kemi. Det kan vi se her, hvor jeg har taget pentan 1-ol og butansyre og pentanal, og de tre har jeg valgt, fordi de har nogenlunde samme molarmasse, så man kan sige, det er rimeligt at sammenligne deres sådan London-bindinger, de skulle være nogenlunde lige stærke. Og der kan vi se, at pentanalen her, den er klart den med det laveste kogepunkt. Det er selvfølgelig fordi, den har ikke nogen OH-gruppe, men kun et dobbeltbundet O, så den kan kun lave dipol-dipol-bindinger ud af London-bindinger, mens både pentan 1-ol og butansyre med deres OH-grupper jo kan lave hydrogenbindinger. Men som vi kan se, så har butansyren altså også et højere kogepunkt end vores pentan 1-ol, og det kan vi altså forklare ud fra, at den jo også, man kan sige, har den her ekstra dobbeltbundne O, der sidder fast på carbonet her, så den har ligesom en endnu stærkere dipol i sig, og derfor et lidt højere kogepunkt.
Det er det om carboxylsyre. Næste video kan ses her, og der er quizzer inde på hjemmesiden.